Så vi skal smage det her gofuka, som er sådan traditionel slik fra fra Estland, som simpelthen er en form for blød ost, som er sødet, og så er der en form for smag. Og du har fået hvad er det egentlig, jeg har fået? Stracciatella. Nå ja. Jeg har fået multebær og appelsin. Jeg glæder mig mest til konsistensen faktisk. Ja. Smager mest af det der rundt om. Ja. Meget cremet. Meget cremet ost. Er det sådan frisk ost, ikke? Det er sådan lidt nærmest lidt yoghurt-agtigt. Lidt yoghurt-agtigt, ja. Og så min, den er coated med noget hvid chokolade, som er sådan lidt ligesom karamelliseret hvid chokolade. Lidt dejmagtigt i smagen. Det er meget kraftigt. Ja. Det smager fra chokolade. Jeg har faktisk troet, at det ville være mere salt, ja. Selve ostendelen. Ostendelen. Meget sød. Men lækker. Kommer nok ikke lige på det danske marked foreløbig.